Wanna move my feet, wanna drink my wine. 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 Dagens gæst her i bilen er Rajko Lekic, en mand, som levede og åndede for at score kasser, dengang han var aktiv. En rigtig boksspiller. Jeg har desværre aldrig haft fornøjelsen af at spille sammen med ham, men jeg glæder mig til at høre om hans karriere. Og så er han jo også en mand, som siger sin mening, så der må også have været nogle kontroverser engang imellem. Så følg med, det skal nok blive interessant. Goddag, Rajko. Hej med dig. Kom indenfor. Jo, tak. Der er et eller andet med de der låse der, hver gang jeg skal... men de der fine biler kan jeg også ikke finde ud af. Nej, det kan jeg ikke. For satan, skal man først hive sig og vente, eller hvad? Åh, ja. Kæft, det kommer vejr. Ja, det er dejligt. Det er helt vildt. Er du over at... med noget arbejde, eller hvad? Skal jeg lige køre den tilbage også? Tror du det? En lille smule. Med mindre den passer til kameraet. Og her den her. Nej, det er ja. Jeg er over at skulle arbejde her, de her to dage her. Ja. Jeg havde lidt arbejde i går, to spillere jeg skulle træne, og så skal jeg træne to spillere i morgen også. Okay. Og to senere i dag, ikke? Det er det, du lever af? Ja, det er det, jeg lever af. Okay. Jeg ville have sagt til dig, du har det. Det er ikke et arbejde, det her, tænker jeg, men det er næst fedeste, fordi det fedeste, det er mit. Hold kæft, hvor er det kongearbejde. Ja. Ej, men du ved, du møder spillere på banen, forældre for den sags skyld også, som kommer glade. Ja. Kommer med et fedt mindset, synes jeg, om at blive bedre. Mm. Du prøver at lære fra dig, giver dem en fed træning, lad dem sparke på kassen, giver dem en fed oplevelse. Mm. Får bygget noget selvtillid på dem, hvor de går glade derfra, ikke? Med et kæmpe smil, ikke? Og så, er det så får du ordentligt penge på det også. Ja, ja. Ja, det er bare at tage hatten af på det, at du har fået banket det op, fordi det kræver alligevel noget, ikke også? Ja, men det gør det helt sikkert, og jeg startede for 7-8 år siden uden nogen træneruddannelse, uden nogen coachinguddannelse som sådan, du ved ikke. Men egentlig bare ud fra hvad man selv har prøvet. Ja. På egen krop. Og der kan man sige, der har haft noget helt værd prøvet. Både en masse optur og nedture, ikke? Det havde været sværere, tror jeg, hvis jeg kun havde gået fremad, ikke? Ja, ja, ja. Hvor her kan jeg ligesom give dem videre, ja. Også når det ikke går så godt frem. Ja. Så det er lige så meget det er lige så meget snakken i det. Ikke? Altså, det er jo ikke bare at sparke på kassen. Nej, men det er nemlig ikke, og når forældre de ringer til mig og spørger mig omkring, jamen hvad er det, du egentlig kan give vores spiller, eller vores barn? Ja. Det er jo både piger og drenge, godt nok mest drenge og træner. Jamen så siger jeg til dem, jamen der er mange, der tror, at vi skal ud og sparke på kassen en masse gange, og det skal vi også. Vi skal også lave en masse vendinger, en masse pasninger. Men jeg vil egentlig sige, de sidste 7-8 år, der har jeg for alvor fundet ud af, at det egentlig er mindsetet. Altså. Ja. Det vidste jeg også dengang, da jeg selv spillede fodbold. Ja. Men nu her kan jeg bare se det endnu tydeligere, føler jeg. At det er mindsetet. Du kan være nok så god til at sparke en mål. Du kan være nok så god til at drible. Men hvis du ikke har det rigtige mindset, du har selv været i gamet, så er det fuldstændig ligegyldigt. Ja, ja, præcis. Du har selv spillet sammen med mange spillere også, som ikke havde det rigtige mindset. Ja. Men som var tryllekunstner med fodbold. Mm. Og havde det vildeste spark, men det er bare ikke nok. Nej. Det er bare ikke nok. Og jeg har jeg snakker lige med Jacob Rasmussen, inden jeg kom herop. Jeg skulle hilse dig. Jo, tak. Jeg har aldrig været så heldig at spille sammen med dig. Men jeg har fornemmelsen af, at du havde det rigtige mindset dengang. Altså, specielt med angriber, det her med, hvis man lige brænder en stor chance, så skal man altså virkelig være klar oven i bøtten, hvis man skal sparke den næste ind. Ja, men lige nok. Jeg var nok, når folk spørger mig, hvad jeg kunne, og hvad var grunden til at lave de mål, jeg lavede, og egentlig opnåede det, jeg nu opnåede, du ved, ikke? Som var meget for mig, det jeg skulle stolt af, ikke? Jamen så plejer jeg sådan at svare, prøv at høre, jeg var ikke fysisk stærk. Jeg var heller ikke hurtig. Jeg var faktisk sådan lidt langsom måske. Men jeg var bare mega, mega snu, føler jeg. Ja. Og var bare klogere end de andre. Tit og ofte. Og derfor så var jeg det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, før de var der.
Og på den måde fik jeg så mine chancer, ikke? Mm. Og også det der med at løbe lidt før de andre og sådan, ikke? Mm. Men ja. Men jeg var måske lidt tosset på det punkt med det rigtige mindset, som du siger. For det havde jeg gjort, det havde jeg helt sikkert. Men jeg havde også en selvtillid, tror jeg, ud over det sædvanlige. Mm. Og det tror jeg sammen med dem, jeg har spillet sammen med, vil jeg genkende til. At jeg tror tit, de kunne forstå, hvor jeg havde den selvtillid fra. Ja. Det er jo en gave fra... Ja, men det er nemlig det. Det er nemlig det, at det er jo noget af det, jeg prøver at lære de spillere, som jeg træner. Mm. Men jeg kan godt mærke, at det er ikke bare lige sådan. Mm. Det er noget, man ligesom er... Jamen, tror jeg, født og opdraget med på en eller anden måde. Ja, ja, ja. Fordi jeg vil sige, at størstedelen af de spillere, jeg træner nu her... Ja, det er jo sjovt nok. Størstedelen er danske fodboldspillere. Mm. Vi bor i Danmark, men hvad hedder det? Der vil jeg bare sige, der siger jeg faktisk til næsten alle forældre. Prøv at høre, I har set med opdraget jeres dreng alt for godt. Det er jo verdens sødeste dreng at træne. Ja, ja. Og du ved selv, hvordan det er også. Når man står på den bane der, skal man sgu være en anden. Der skal du kunne trykke på en knap, ja, og så er det bare krig, skrådstræk. Den her kamp skal jeg bare vinde, ja, ja. Lige meget hvad. Spids albuer. Ja, men lige præcis. Også i forhold til holdkammerater, altså, ja. Hvis der er en, man konkurrerer med. Lige nøjagtigt, ikke? Og der kan jeg bare mærke, at det er der, jeg har den største udfordring ved at skulle hjælpe mine spillere. Mm. Det er at hjælpe dem på det punkt. Ja. Og når jeg så kigger ud i alle klubberne, Så synes jeg også, at vi har et problem helt fra ungdomsafdelingerne, mm. at vi i fodboldopdraget helt forkert. Mm. Du kan også se, at det er meget, meget få spillere, som får succes i udlandet. Ja, og det tror jeg er på grund af mindsetet, fordi de er sgu dygtige nok teknisk. Mm. Taktisk er de sindssygt dygtige, det er det, vi er gode til herhjemme. Men mindsetet, det der med at vil række ben-agtigt for at score et mål, for at vinde en duel, det har man ikke helt på samme måde herhjemme, synes jeg. Synes du, det bliver de for beskyttet herhjemme, ja. Altså i deres fodboldopdragelse? Man, ja. Man kan jo sige, den, altså, og det har jeg snakket med mange af de andre om, altså dengang vi var unge, og vi kom op, jamen det var jo en helt anden verden, altså det her med, at der blev ikke taget hensyn. Nej. Altså, og der var en anden tone og et andet hierarki. Ja. Og altså, jeg har lidt på fornemmelsen i dag ude i klubberne, at vi skal passe på... Og de kommer ind i nogle bokse, og ja. Altså, det er skemalagt det hele. Ja, men det er ikke, meget at det er dårligt, men altså... Nej, det er der også noget godt i, selvfølgelig. Der er noget tryghed ved det, at spilleren så ved, hvad han kan komme tilbage til hele tiden. Ja. Men det kan også være farligt, fordi han ikke selv kan tænke ud af boksen. Mm. Og jeg synes, vi har alt for mange herhjemme. Jeg synes jo, Superligaen er blevet super kedelig inden for de sidste par år. En af de fede spillere, selvom man kan blive lidt træt af nogle gange, det er Fischer, fordi han siger sin mening. Mm. Og også lidt tossede ting nogle gange. Mm. Ellers er ikke andre spillere jo... hvad er det nu, jeg skal sige? Nå ja. Jeg må helst ikke sige for meget. Og står der og nikker, du ved ikke, og... det kommer der bare ikke meget med, tror jeg. Det tror jeg, det kommer nogle meget med. Du er nødt til at tro på dig selv, stole på dig selv, og... tage nogle valg, som du selv mener er de rigtige. Ja. Så får du sådan nogle slag over fingrene en gang imellem. Ja. Men i længden tror jeg, det er det rigtige. Ja. Når jeg lige... skulle lave lidt research på dig og lige tænke lidt tilbage, hvilken spiller var Rajko Lekic. Altså, for mig der var du sådan den sidste rigtige goalgetter, vi har haft herhjemme. Altså sådan en, der levede og åndede for at score mål. Og så var du fuldstændig ligegyldig, hvordan de mål lige så ud. Mm. Er det helt om forkert? Ja, jeg ved ikke, om jeg er den sidste, men... Nej, men altså, sådan en, man bare putte ind i den boks der. Ja, men det er rigtigt nok, hvad hedder det... Hvordan skal jeg sige det? Jeg har spillet for at vinde kampe. Ja. Og jeg kunne seriøst brænde helt sammen, hvis vi ikke vandt en kamp. Mm. Det kunne mig på i flere dage. Mm. Men jeg må også bare være ærlig og sige, hvis vi vandt en kamp 4-0 og ikke scorede, så var jeg altså ikke helt tilfreds. Nej, det var jeg altså ikke, du ved, ikke godt. Og det tror jeg er en sund måde ligesom at have det på. Ja. Frem for at, hvad hedder det, gå banen og spille og vinde og sådan, om okay videre, jeg scorede ikke. Fuck det. Du ved. Det var ligesom det mindset, jeg havde, at jeg ville score hver eneste kamp, og det var ikke nok for mig bare at vinde en fodboldkamp. Jeg skulle også være afgørende på en eller anden måde, ikke? Og det er jo det, jeg mener med det her med, altså, en rigtig målscorer, der lever under for at score. Ja, det tror jeg, du har ret i, og det er jo noget af det, jeg synes, vi mangler i Danmark, som du også siger, nu nævner du mig som en af de sidste, det ved jeg som ikke, det ved jeg ikke mere bare, men jo, jeg synes, vi mangler sådan nogle typer. Og det er lidt derfor, jeg synes, Superligaen den er sådan lidt kedelig. Mm.
sådan rimelig kedeligt. Deres billede dengang, jamen vi havde Gran også i OB, kan jeg huske. Som også var den der, du ved ikke, det kræftede mig, der skal afgøre det her. Ja. Det er ikke dig, der skal afgøre det. Det er mig, stik mig den bold der. Sådan var jeg også en lille smule. Havde I nogen samme sted? Fordi når der kommer sådan to store... Ja, det havde vi da lidt, men vi var også fine sammen. Ja. Men vi havde da lidt, men der var ikke rigtig nogen, jeg ikke har haft det med, tror jeg. I alle de klubber, jeg har spillet. Det mener jeg faktisk. Så jeg synes, det mangler rigtig meget i dansk fodbold, og jeg synes egentlig, det er noget, man skal kigge på helt fra ungdomsafdelingerne. Mm. Hvor fodbold opdrager dem på den måde. Mm. At det ikke er nok, at vi bare står godt taktisk og vinder en fodboldkamp. Vi er også nødt til at udvikle nogle af de spillere der. Mm. Kan det have noget at gøre med din oprindelse, altså hvor du er fra? Fordi altså, når man kigger ud i Europa, Ibrahimovic, svensker, men ikke, men har en anden baggrund også. Ja. Altså der er måske lidt mere temperament dernede i... Jamen det er der helt sikkert. Det er der 100%, og det er der også noget med det at gøre selvfølgelig også. Og man kan jo også se, når hold kommer ned til Røde Stjerne og spiller for eksempel. Ja. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Ja. Det er også det, jeg mener, da jeg siger tidligere. Det er ikke bare fodbold for dem. Hvor herhjemme kan det nogle gange godt virke som om, at det er bare fodbold. Mm. Og hvis jeg ikke bliver fodboldspiller, hvis det ikke lige lykkes, jamen, så falder jeg tilbage på en eller anden fed uddannelse, som jeg har læst mig til. Ikke? Ja. Sådan er det ikke på samme måde dernede overhovedet. Og man ved også, at spillere dernede fra, som er, nu tager jeg derned hver sommer, og er opdraget lidt sydlandsk, kan man sige, eller lidt på den balkanske måde også, du ved, ikke? Men stadig med en masse dansk i mig, jeg føler mig mere dansk faktisk. Ikke? Mm. Men jeg har meget af det i mig, og det tror jeg har hjulpet mig rigtig meget i min fodboldkarriere. Mm. Det er ligesom har fået det der temperament der. Ikke? Ja. Og selvtilliden. Ja, lige præcis. Men selvtilliden kommer jo også igennem gode præcisioner, så det følges jo ad. Ja, præcis. Men din tal, hvis man kan sige det sådan, det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg var lige inde at se det i går, altså i forhold til mål, du har scoret, og Silkeborg, den kommer jo ud, hvis man kan sige det sådan. Er det der, du har haft din bedste fodboldår? Jamen, det er det uden tvivl. Ja. Det er det uden tvivl. Hvad hedder det? Og det er det nok, fordi at jeg har fået lov til at være den, jeg ville være, med de fejl, jeg nu havde. Mm. Og jeg kom til Silkeborg, var det i 2001, to stykker, i tidernes morgen, ikke? Efter jeg faktisk havde sagt til mig selv, at nu gad jeg ikke blive fodboldmand. Ja. Fordi jeg havde jo skiftet 10 klubber, tror jeg. Ja, men jeg synes, inden jeg var på Sjælland, 20 år, præcis. Ja. Inden jeg var 20-21 år, ikke? Og de første par gange tænkte jeg, jamen de er jo alle sammen idioter. Mm. Det er mig, der er den bedste, det er mig, der er den klogeste, det er mig, der... Jeg var jo 16-17 år, ikke? Mm. Men så skete det flere og flere gange, og til sidst må jeg indrømme, da jeg spillede fra Marmar. Det var sådan den sidste klub på Sjælland, 40 år i Silkeborg. Der var jeg oppe at toppes med Thomas Måhle, kan jeg huske, i omklædningsrummet efter noget træning, og der har også været nogle kampsituationer og sådan, ikke? Og vi stod dernede og skubbede lidt til hinanden, ikke? Og blev skilt ad, og det ene og det andet, og jeg blev enig med klubben omkring at stoppe, fordi det ikke fungerede. Der er mange dage i tiden, hvis morgen troede, at jeg blev fyret dengang. Men det gjorde jeg ikke. Det var en fælles beslutning. Ja. Og da jeg ligesom stoppede der, og der havde været endnu en episode af mange, og sagde til min kæreste, kone i dag, det er det, der simpelthen ikke mere. Mm. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af. Det kan jeg simpelthen ikke finde ud af, siger. Og der var jeg vel en 20-21 år, tror jeg. Så sagde jeg til hende, at så må jeg tilbage på skolebænken. Og det ved alle, der kender mig, at det kommer ikke til at ske, selvom jeg lige sagde det her, ikke? Men det var egentlig min beslutning der. Det var okay, det virkelig. Okay. Der tænker jeg, nu stopper jeg kraften, men jeg gider sgu ikke mere. Nej. Det koster alt for meget, det her. Og jeg ryger rundt i alle mulige klubber, du ved ikke, og så scorer jeg lidt mål, men så kommer der altid noget i vejen, ikke? Mm. Og så stoppede jeg faktisk i... Jeg stoppede, men... Jeg ville stoppe i et par uger, spillede jeg faktisk lidt, ikke? Hvad var 14 dage, tror jeg. Og så ringede Judith, min rådgiver dengang, og siger til mig, Silkeborg, jeg ringede. Kunne det være noget at komme derover? Og så var jeg jo den der smarte unge fyr som Silkeborg. Det var første division før. Ja. Og Jylland. Så, ja, og Jylland, du ved, og siger, hold op, men første division, jeg er da meget bedre end det. Ja. Og
jeg spillede også min første Superliga-kamp som 17-årig. Og det kan godt være lidt farligt nogle gange. Mm. Jamen allerede der får den. Mm. Og allerede der sidder selv heroppe, ikke? Men nej, så hvad hedder det? Så havde jeg tænkt det lidt igennem. Jeg tænkte, at Silkeborg, de lige røget ned på Superligaen, ikke? De kommer til at lave masser af chancer, ikke? Og med den selvtid, jeg havde, tænkte jeg, så kommer jeg da til at pumpe mål ind. Så lad mig give det en chance. Så kom jeg over til to træningskampe, prøvekampe mod GF fra Viborg. Og det var Viggo, der var træner. Det var Viggo Jensen, ja. Som nok har været den vigtigste træner for mig. Det kan jeg komme tilbage til, hvis det er, hvad hedder det. Der har vi ligesom sat det i gang igen. Ja. Fik jeg to prøvekampe der og scorede tre mål i de to kampe der. Fik så en kontrakt på et år. Ja. Og allerede efter det første halvår, tror jeg fik forlænget med 3 år. Okay. Scorede også 15-16 mål i de første 15 kampe i første division der, ikke? Mm. Og fik så forlænget med 3 år, og så kørte det hele bare igen, ikke? En spiller med selvtillid, som lige har fået forlænget kontrakt, og som scorer mål hele tiden, ikke? Og bliver en stor profil, ikke? Jamen, så er det jo godt, og Silkeborg by. Fedeste by, synes jeg. Helt vildt dejlig by, ikke? Rolig by, ikke? Følte mig rigtig godt tilpas, så havde det super godt. Men hvad var det, Viggo han kunne med sådan en københavnerdreng, som er alt for meget, måske? Ja. For meget temperament og for meget, men for meget tro på sig selv også. Ja, lige præcis. Men det var lige præcis det, jeg sagde før, ikke? At herover kunne jeg være den, jeg egentlig var. Mm. Og herover kunne man godt til dels se igennem de fejl, jeg havde. Mm. For jeg havde fejl, og jeg var lidt for meget fremme i skoene nogle gange, og var lidt for hurtig efter mine holdkammerater nogle gange, måske ikke på træningsbanen og på kampbanen for den sags skyld, ikke? Mm. Men jeg tror, i og med at jeg fik en god start, startede med at score mål, startede med at vise, at jeg egentlig godt kunne spille fodbold, så har man også lidt mere hos sine holdkammerater selvfølgelig, ikke? Så kan man godt tillade sig nogle gange lige at træde lidt ved siden af, selvfølgelig, ja. Ikke? Og Viggo Jensen var jo så dygtig nok til, at hvis jeg trådte ved siden af, eller når jeg trådte ved siden af på træningsbanen, og skabte mig lidt som en torse, du ved, ikke? Mm. Så lurte han mig gøre det. Uanset om det var 20-30 sekunder, det kunne være, at jeg sparkede bolden væk, jamen han lurte mig gøre det. Til en vis grad, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Men så når træningen var færdig, og jeg havde været bedre og faldet lidt ned, kaldte han mig lige ind. Senreiko. For helvede, man siger så. Mm. Det der, det kan vi ikke helt for helvede. Hvad fanden skal jeg sige til de andre drenge? Helt ærligt. Mm. Prøv at se, hvis alle de andre gjorde sådan der. Og der var jeg jo faldet ned. Ja. Og kunne sagtens tale med ham. Mm. Og havde en fin snak hver gang. Ikke fordi det skete hver uge, men du ved, de gange det skete, ja. Så havde vi sgu en fin snak. Ja. Ja, nu mister jeg lige fokuset, fordi vi kører den vej her. Det er jo, lige op til det gamle stadion, ja. Ikke? Hold kæft, mand. Ja. Det er jo de rareste ture hver eneste gang til den her vej op til kamp. Ja, præcis. Og da stadion det blev reddet ned, ikke? Hold kæft, det var... Det lyder helt plat at sige, for jeg har været her i et par år, kun i gåsøjne. Mm. Men det var sgu sørgeligt, synes jeg. Mm. Men Viggo der, han var bare god til at lade mig have min fejl. Mm. Og så tage den, når jeg var faldet ned med mig. Og det hjalp mig rigtig, rigtig meget. Ja. Det gjorde jeg også, respekterede ham endnu mere. Fremfor, fordi han kunne også godt bare køre mig over foran hele holdet. Mm. Som der var mange andre trænere, som gjorde. Mm. Men så havde jeg nok på det tidspunkt lidt for meget stolthed. Til bare at tige stille, selvom jeg var en ung dreng. Ja. Så skulle jeg helst svare igen for at vise, du ved det, ikke? Mm. Og det kan jeg jo godt se nu. Det var jo fuldstændig tosset. Og det var så også grunden til, at det kostede så mange klubskift i tidernes morgen. Ikke? Er det temperament, der nogle gange har været en hemsko for dig? Jamen det er det helt sikkert. Ja. Det er det helt sikkert bedre. Jeg lærte jo først at bruge det på den rigtige måde i en meget, meget sen alder. Mm. Jamen faktisk nok i Silkeborg-tiden, takket være Viggo. Mm. Tror jeg egentlig, at jeg lærte at bruge det på den rigtige måde. Jamen det var først der som 22-23 år. Ikke? Mm. Og det er jo det, jeg prøver at lære de spillere, som jeg træner nu. Det er, at I skal sgu have temperament. Mm. Og I må også godt træde ved sådan en nogle gange. Det gør mig slet ikke noget. Og når en far eller mor siger til mig, prøv at høre, min spiller eller min dreng er super dygtig. Men prøv at høre, han skaber sig det for mig. Han siger, hey, stop. Det er super fedt. Mm. Lad mig lige være sådan. Vi skal bare lære ham at bruge det på den rigtige måde. Jeg vil meget hellere have sådan en spiller, end en spiller, som bare nikker. Ja, helt tiden. Og som er ligeglad med, at man taber eller scorer. For jeg har også spillere, som når jeg træner dem, de kan sparke 4 op i krogen i streg. Og så kan de sparke 19 ved siden af. Og du kan ikke se, hvis du skal tyde ud fra dem, hvilken bold sparker der er på krogen.
så vil du kunne se det på mig. Nej. Og det er det jo heller ikke af. Så fordi jeg siger jo til alle mine spillere og alle de deres forældre, at I skal ikke være i tvivl om, hvis jeg sparker en bold op i krogen, ikke, så kunne hele Silkeborg høre det. Selvom det var træning. Ja. Så ja. Det er sjovt, og jeg har næsten sagt det hver gang, jeg har snakket med en. Men Viggo, han går bare igen. Ja. På den ene eller den anden måde. Ja. Så han har haft kæmpe betydning for rigtig, rigtig mange. Jamen det har han. Det har han 100%. Det har han 100%. Ja. Men Viggo var med til en del i fortjenesten af, at du så kom til Spanien. Var det fra Silkeborg til Xerix? Ja, til Jerez. Ja. Hvad var det for en oplevelse? Men det kommer vi jo nok tilbage til senere med de tre spørgsmål der. Men det var en kæmpe oplevelse. Rigtig mange måder, hvad hedder det. Det var en kæmpe drøm for mig altid at komme til Spanien. Mm. Spansk fodbold, det har altid været en kæmpe fan af. Det er også den dag i dag. Ja. Det er i min verden klart det smukkeste fodboldspil. Mm. Og det er det spillet i Silkeborg, det gik så godt, at jeg scorede en masse mål. Jamen så pludselig var der en agent, der ringede til mig fra Spanien, en kroat eller serber eller et eller andet. Og spurgte mig faktisk først, Reiko, hvad siger du til at komme til Celta Vigo? Jeg sad hjemme i min lille lejlighed i Silkeborg og tænkte, okay, det kan jeg jo ikke sige nej til. Nej. Og på det tidspunkt, der hvad hedder det, strækkede man i dansk fodbold. Nej, det var den periode der. Ja. Jo. Så man trænede lidt med holdet, men uden træner, mener det var i og ens eget tøj og sådan, ja. Ikke? Der var lige to, der ikke huskede. Ja, det var der faktisk, det kan jeg sgu godt huske. Den Brøndby, den ja, det kan jeg nemlig godt huske, ja. Det er rigtigt. Men nej, det var der, hvor man strækkede, ikke? Og så ringede han til mig, ham der fra Celta Vigo, eller nede fra Spanien der, og siger, kunne du tænke dig at komme til Celta Vigo? Og jeg tænkte sådan lidt, men folk de ringer jo i tid og utid, og nævner lidt forskellige klubber, der ved. Så var sådan lidt, hvordan var det lønnen, længden på kontrakten, og hvor seriøst er det egentlig? Mm. Jamen, hvis du vil, så kan jeg skaffe en flybillet til dig i morgen. Så var jeg sådan lidt, okay. Hvor lang tid er du tilbage af kontrakten i Silkeborg på det tidspunkt? Der havde jeg vel 2 år tilbage, okay. Det der er på. Fordi det var efter det første år. Ja. Der havde jeg 2 år tilbage. Og der tænkte jeg bare, prøv at høre, det her det må jeg ikke glemme. Hvad hedder det? Drømmen det er Spanien. Nu har jeg en mulighed for at komme til Spanien. Godt nok i den næstbedste række. Celta Vigo, de har været i Champions League, jeg tror det var et par år inden da. Mm. Og det har mødt Milan og sådan noget. Det var en stor klub. Det var en kongeløn. Han nævnte for mig også, ikke? Det var godt nok kun 1 års kontrakt, og det var sådan lidt. Der var sådan lidt, men jeg har også 2 andre rådgiver, ikke? Og jeg kan sgu ikke gå bære med ryggen på dem. Mm. Så kan du ikke bare ringe til dem lige og snakke med dem om det? Så nej, det kan jeg ikke. Det er mig selv, der skal klar aftale. Ja. Så var jeg sådan, hvad fanden gør jeg, du ved ikke. Så aftalte jeg mere med, at jeg skulle ringe tilbage til ham et par dage efter. Ja. Faktisk. Og så ringede jeg så til min agent dengang, Judith der, og Benny Nielsen. Så siger, prøv at høre, der er sket det og det. Der er en, der ringede til mig. Celta Vigo, de ligger klar åbenbart. Jeg ved ikke, om det passer, men det er egentlig sådan. Så prøv at høre, I bliver simpelthen nødt til at finde noget i Spanien. Og så var der den klub der. Som godt ville have mig. Klub som satsede benhårdt på at ryge op. De spillede i næstbedste række. De har lige fået et nyt stadion. De har skiftet stort set hele truppen ud, fordi de satsede benhårdt på at ryge op i den bedste række. Mm. Og lønnen var den samme som den, jeg fik nævnt tidligere. Ja. Og det var så en kontraktlængde på 3 år. Okay. Og der tænkte jeg bare helt sikkert. Lad os få den i hus. Og så gik det egentlig rimelig hurtigt. Ja. Der gik et par dage eller sådan lige, så skulle vi derned. Vi rejste ned med min kone også. Min kæreste engang kone nu, ikke? Mm. Så rejste vi derned, og det var kæmpe stort. Vi var unge, vi var 21-22 år, du ved ikke. Det var helt vildt at flyve ned, ikke? Og mødes med de der præsidenter og sportschefer med de der fedtede lange hår, ikke? Og jakkesæt, ikke? Og helt frem i skoene, ikke? Ja, så fik vi lukket aftalen rimelig hurtigt, faktisk. Fik skrevet under, og kæmpe oplevelse. Mm. Det er jo nok noget af det største for mig. Og så er der mange, som måske tænkte dengang, jamen, hvor fint ventede du ikke, mand? Du smadrede igennem i første juni, scorede rigtig mange mål, og startede i Superligaen med at score 4 mål i 4 kampe også.
hvor fanden venter du ikke, så kunne der være et større tilbud på bordet. Og det kan de have ret i, men der kunne også være sket det modsatte, at det går ned ad bakke, eller man kunne have fået 7-13 en skade, eller et eller andet, du ved, ikke? Nu havde jeg Spanien foran mig i hånden. Det kunne jeg bare ikke sige nej til. Det kunne jeg bare ikke sige nej til. Men der gik et eller andet galt, gjorde det ikke det? Altså, dernede? Jo, men galt og galt. De var jo super glade for mig. Spillede jo fra start de første 10 måneder. Ja. Scorer ikke vildt mange mål i starten. Jeg tror, jeg scorede 6 eller 7 mål de første 30 kampe, du ved, ikke? Det vil også. Jamen, det var okay godkendt, men ikke i forhold til, hvad jeg følte om mig selv. Nej, ikke skulle der være mål i hver kamp, du ved. Det er minimum anden kamp, ikke? Nej. Men nyt land og sproget kunne man ikke rigtig, du ved, ikke? Og det var sgu svært, fordi de talte ikke engelsk, ikke? Så det var rigtig, rigtig svært. Men de var rigtig glade for mig, men så efter 10 måneder, der brækkede armen til træning. Nej, det var det, jeg læste. Ja, der brækkede armen. Jeg faldt ned til sidst i træning og landte på en eller anden skæv måde. Og hvad hedder det? Knækkede armen 3 steder faktisk. Og blev indlagt og spurgte lægen til at starte med, hvor lang tid skal jeg regne med derude? Fordi det var min første chance. Men 2-3 måneder max, du ved, ikke? Så var der alt muligt lort på armen og infektion i armen, og jeg skulle prøve alle mulige piller, som ikke var testet endegyldigt, du ved, ikke for at redde armen faktisk. Ja, ja. Og så var jeg ude i 10 måneder med en brækket arm. Det var helt sygt. 10 måneder, godt nok. Ja, 10 måneder var jeg ude med en brækket arm, hvor jeg ikke spillede kampe og ikke trænede med de andre. Jo, jeg trænede med de andre. Jeg var ude 8 måneder, hvor jeg slet ikke trænede med de andre, hvor jeg løbetrænede lidt, du ved, og sådan. Hvordan var det altså at sidde dernede? Nej, men det var et land, hvor man måske ikke kunne sproget 100%. Jamen, det var lort for sig livet. Det var et kongeland og en hyggelig by, og der var noget vand tæt på, du ved ikke. Og jeg skulle til at sige, at du manglede som sådan ikke noget, men det gjorde du jo, fordi du manglede din nærmeste selvfølgelig. Ja, ja. Det gjorde du jo, fordi de andre trænede jo og spillede kampe, havde fokus på det, ikke? Så jo, du manglede noget, men jo, det var rigtig hårdt med, jeg synes, klubben, man har hørt rigtig mange skrækhistorier. Specielt nede i, måske mindre klubber, nede i Syditalien, nede i Sydspanien. Det var jo Sydspanien, det her. Der har man hørt mange skrækhistorier, hvis du får en skade, længere skade, så får du ikke din løn og alle de ting der, ikke? De var super fine. Jeg fik min løn, og de var rolig. Du skal bare blive helt klar. Ja. Det må tænke den tid, det tager, og det glemmer jeg mig aldrig for. Fordi jeg frygtede det der. Ja, ja. Ikke hvad? Ja. Man har jo hørt ja, lige præcis. Historier dernede. Ja. Det har man. Men det var konge. Det var konge sted, synes jeg. Ja. Men så kom du til Danmark igen, ikke? Var det var efter, du var blevet klar med armen selvfølgelig, så ja, lige præcis. Du lejet ud? Nej, jeg blev faktisk solgt. Okay. Eller det passer ikke. Til OB? Ja, kontrakten blev ophævet. Ja. Det var sådan, det var. Vi lavede en fin aftale omkring, hvor alle parter var glade. Og så stod OB klar. Og de ville først lege mig ud til en klub i rækken under. Okay. Og når jeg tænker tilbage nu her, så tænker jeg, det skulle jeg sgu da bare ikke gjort for hende. Jeg skulle være blevet i Spanien. Jeg var super glad for at være der, på trods af skaden nemlig. Ikke? Men jeg var sådan lidt på det tidspunkt også, at jeg har spillet i den næstbedste række i Spanien. Jeg skal ikke ned i den tredje bedste række, tænkte jeg. Det kunne jeg ikke rigtig. Og på samme tidspunkt kom OB så ind i billedet. Kim Ring kom ned, ikke, og havde nogle snakke med mig og sådan. Ikke? Og de var meget, meget på den fede måde. Ikke? Og på det tidspunkt, der var OB en top 3 klub i Danmark, fast. Hvem var Troels Bæk? Hvem var træner? Det var Bruce Weir. Okay. De var en top 3 klub fast, og de spillede, hvad hedder det, Europa League fast på det tidspunkt også. Ja. Og der tænkte jeg, at det er 100% det, jeg skal. Lønnen var også konge på det tidspunkt. De havde fede lønninger, du ved. Så det var ikke som sådan, jo, lønnedgang var der selvfølgelig, men det var også fint. Ja. Nu tog jeg til OB. Så er der en lille sjov historie, eller sådan, ja, sjov, ved ikke, om den var. Det var den ikke på det tidspunkt i hvert fald. Men når man tænker tilbage, var den meget sjov, hvad hedder det, jeg skulle til lægecheck, som man altid skal. Ja. Og så lå jeg der på Brixen, og ham der, han tjekkede min knæ, og han tjekkede det hele, og så da han tjekkede højre knæ, siger han, jamen, du ved, jeg kunne se på ham, at der var noget galt. Jeg blev mere og mere varm, og han blev sådan lidt svedig, kunne jeg se, ved ikke. Så siger han, hvad har du haft, det er en skade på knæet her for nylig? Nej, overhovedet ikke, jeg har spillet fast. Det er der så der efter armen, ikke? Ja. Der har spillet jeg fast igen. Jeg siger, nej, men vi er sgu nødt til lige at scanne det. Så siger jeg, ja, fint nok.
jeg gik jo helt normalt, der var ingenting, jeg var slet ikke hæmmet. Så hvad hedder det, blev scannet, så siger han, du mangler det bagerste korsbånd. Og det vidste du ikke? Det vidste jeg ikke, seriøst. Det vidste jeg ikke. Så hvad hedder det, siger du, at de var jo helt, ja, ja, fagen op og ned, og det var jeg også selv. Ja. Det var helt varm, og jeg tænkte, det er kraftedet med løgn, det her, mand. Når man så, for at gøre det kort, den historie her, jamen, vi kom frem til, at det kunne være sket samtidig med at brække armen. Jeg måske på det tidspunkt var faldet skævt ned og har fået en eller anden skade. Ja. For jeg ikke, at de lavede noget der. Og det så stille og roligt bare har, det ved jeg ikke, helet selv knedet, du ved. Ja, ja, ja. Eller hvad man nu siger, ja, ved jeg sgu ikke. Mens du lå stille med armen. Ja, lige præcis. Jeg kunne ikke lave en skid alligevel i mange måneder, ikke? Jeg er ikke ens. Men så, hvad hedder det, stod det til ikke at blive til noget. Og så, hvad hedder det, jamen noget af det, jeg havde været mest stolt over, tror jeg, i Hemiker, ja, det var, at OB-fansene, de begyndte at samle underskrifter. Okay. For at det stadig skulle blive til noget. Altså... For ligesom at vise ledelsen, at prøv at høre, vi skal kræfte med jer, du ved, ja, ikke? Ja. Og det glemmer aldrig nogensinde. Aldrig nogensinde. Og det var kæmpe stort for mig. Mm-hmm. Det var jeg super stolt over, ikke? Og så endte det så med at blive til noget. Ja. Og der var du et år. Ja. Og så videre til Esbjerg. Skal vi gennem alle klubberne for det? Nej, det skal vi ikke. Det håber jeg ikke. Det kan vi ikke nå. Og så ret kan vi nemlig ikke nå. Nej. Nej, ikke videre til Esbjerg, derfra videre til Ungarn. Okay. Jeg blev lejet ud. Ja. Der var lidt med Kim Brink og mig på det tidspunkt der. Vi havde lidt fight. Og det var sådan lidt hårdt mod hårdt. Hmm. Han mente det ene, og jeg mente, at jeg skulle det andet. Ja. Og der nægte jeg simpelthen at give mig. Jeg endte med at blive lejet ud og til den samme løn. Han mente jo, at jeg skulle have det halve kun. Og det nægte jeg på det. Så sagde jeg til ham, jamen så bliver jeg bare i OB. Mm. Jamen så kommer du til at løbe rundt for dig selv, rundt af banen, sagde han til mig. Så siger ham, Kim. Og så sagde jeg bare til ham, iskolden, test mig. Test mig bare, det gør jeg da bare så. Ja. Hvis du har råd til at betale mig den løn, for jeg bare skal løbe for mig selv. Mm. Jamen fint for mig, Kim. Men det er jo sådan, det foregår ude i klubberne. Det er nemlig sådan, det foregår. Og det er der mange, der ikke ved, ikke? Ja. Det er, de er hårde kyniske, de klubber der. Ja. Det er de altså. Ja. Er der noget... Jeg kan høre, du har haft nogle kontroverser, og du er også en mand, der siger din mening og sådan noget. Er der nogle ting, du fortryder, når du kigger tilbage på din karriere? Er der et tidspunkt eller en situation, hvor du har tænkt efterfølgende, der skulle måske lige holde min kæft? Ja, der er jo rigtig mange. Der er jo rigtig mange ting, selvfølgelig. Men når det så er sagt, så er det nok også det, der har formet mig til den, jeg er blevet til. Ja, præcis. Og det fortryder jeg ikke. Slet ikke overhovedet. Men jo, jeg fortryder nok nogle af de ting, jeg har sagt nogle gange. Der var jo på et tidspunkt, hvor jeg blev udtaget til Ligalandsholdet. Ja. Hvor jeg, hvad hedder det, udtalt til Ekstrabladet, at det må være, fordi Morten Olsen ikke havde min telefonnummer. Det ved jeg ikke. Og det fik jeg så at høre fra Morten Olsen også i lufthavnen senere hen. Det kunne være, han ikke havde det. Jamen, det kunne være. Hvad hedder det? Det udtalte jeg. Og der udtalte jeg så også samtidig, at prøv at høre, jeg var fuldstændig færdig med landsholdet. Fordi på det tidspunkt var jeg delt topscorer i Superligaen. Det er det første halve år i en klub som Silkeborg. Det er ikke bare lige sådan. Nej. Der tænkte jeg jo, at hvis jeg ikke kan komme med nu. Der var en del skader på det tidspunkt. Der var rigtig mange skader også, du ved, ikke? Mm. Så kommer jeg jo aldrig med nogensinde. Nej. Og han endte nemlig, grunden til at jeg blev så frustreret som jeg blev, det var fordi han endte med at tage Martin Bernburg med i stedet for mig, som havde været skadet 4-5 måneder og lige havde spillet 2 kampe. Mm. Og der tænkte jeg, det er kraftet med løgn. Nu er jeg gået der og scoret mål, ikke? Og det er kørt bedre end nogensinde før, ikke? Og så kan jeg ikke blive udtaget til noget af det største for mig på det tidspunkt, ikke? Ja. Og der udtalte jeg også til Ekstrabladet, at prøv at høre, jeg er færdig med landsholdet. Ja. Selv hvis han ringede, så ville jeg sige nej. Og så en uge eller 2 uger efter, så havde vi træning ude i IKAST i hallen derude, fordi vores kunst her ikke virkede. Mm-hmm. Så lige op til træningen, så kommer Troels Bæk over til mig, det vi havde Troels, så siger han, Rejko, hvor er jeg? Jeg skal bare lige høre, fordi jeg har sgu tænkt med Morten Olsen, siger han til mig. Så siger han, står du fast ved det der? Mere du ikke udtages. Så var jeg sådan lidt, du ved, så var den der, du ved, den der sted hos mig til at starte med, at sige, ja, pisse også, du ved, ikke, fordi det vil jeg jo helst sige ja til, ja. At ja, det står jeg fast ved, men, ej, jeg må hellere sige ja til ham, så jeg sådan til ham, ikke? Og så blev jeg så udtaget, og så gik det så pisse godt, og jeg endte med at komme med A-landsholdet også efterfølgende, i en træningskamp mod Østrig, og det,
Og det kendetegner jo store træner, det her med, at det kan godt være, der har været en kontrovers, ja, apropos det med Vigo. Men så, ja, så er der ikke noget, når man er på den, ja, anden side. Nej, og det var nogle af de trænere, jeg føler, det er jo en... Jeg elsker at tale fodbold, så jeg kunne tale meget, meget lang tid. Ja, men vi har talt længe allerede nu, ikke? Men det er jo nogle af sådan, det er jo sådan nogle træner, vi mangler i dansk fodbold, synes jeg. Eller har manglet i rigtig, rigtig mange år. Der er alt for mange, som hvis du ikke gør, som jeg siger, så er det bare videre. Ja, præcis. Prøv nu at lytte til, hvad det er, spilleren vil med det. Ja. Prøv nu at få det bedste ud af den spiller, du har lige der. Frem for bare at kaste ham videre med det samme, ikke? Ja. Her på falderæbet, vi er ved at være hjemme igen. Jeg tror ikke, jeg er forberedt på de tre spørgsmål. Har jeg det? Jeg har set med for helvede. Ja, det er godt. Jeg har set med. Så den bedste spiller, du har spillet sammen med? Jamen, jeg er rigtig, rigtig, rigtig dårlig til at nævne den bedste spiller, men jeg vil godt nævne den vigtigste spiller. Ja, må jeg det? Ja, selvfølgelig. Det vil jeg nemlig hellere, fordi den vigtigste spiller for mig, og jeg havde lidt at skulle nævne ham, fordi jeg ved, at han bliver helt, helt høj, ikke? Men det er Peter Dein. Ja, det er Peter Dein, den tykke lille dreng, der ikke med slikhåret, ikke? Men han havde en god højrefod, ikke også? Ja, man havde en vanvittig god højrefod, ikke? Og vi talte om tidligere omkring mindsetet hos, ja, fodboldspillere, ikke? Ja. Dein, han var jo heller ikke hurtig. Han var sådan lidt halvtyk altid, du ved, ikke? Men han havde sgu det rigtige mindset. Ja, præcis. Og han var god til at bruge det, han var god til. Ja. Og ikke gøre det sværere end det, for han kunne ikke drible en mand. Men han kunne slå et indlæg på det rigtige tidspunkt. Ja, præcis. Med den rigtige skarphed, ikke? Ja. Så den vigtigste, det er Peter Dein. Ja. Fantastisk fyr og god i... Helt overdrevet. God i omklædningsrummet. Husk en par to med ham. Ja, det må du søge, huske. Det må du huske. Det skal jeg have med. Bedste, sværeste modspiller? Tænker du også stået over på nogle gode nogen? Bedste skorstræk sværeste? Ja. Jamen, jeg vil starte med den sværeste, selvom det var et par kampe kun, og selvom det var i Superligaen, så var det Brede Hangeland. Jeg synes virkelig, han var god. Ja. Og kæft, var han god til at dirigere sit forsvar. Det var jo sprint frem, sprint tilbage, og hvis du ikke fulgte med, stod du, hvad hedder, offside, ikke? Mm. Og så var han fysisk stærk, han var høj, han var lang, du ved ikke, god til at læse spillet. Vanvittigt dygtig, ikke? Og så spillede jeg faktisk også over for Vidic i en træningskamp. Okay. Det er ved at spille i Boston, ikke? Det var et steppet over Hangeland, ikke? Og hold kæft, hvor var han vanvittig. Ja. Det var helt vildt, ikke? Og derover spillede jeg så også mod Beckham, ja, som måske den bedste modspiller. Ja. Som på det tidspunkt var færdig, men det gik bare stadig forrest. Ja. Så det var konge at se, ikke? Jeg bliver nok nødt til at få en par to med dig også, for der er jo også det der USA-ophold, der er også helt... Ja, jeg har lidt vilde historier. Ja. Det hvad hedder det? Og jeg elsker at tale fodbold, ja, så du kan bare ringe. Ja, men det gør jeg. Det er jo pisse hyggeligt. Sidste spørgsmål. Den største fodboldoplevelse. Og du var måske lidt inde på det tidligere. Ja, det var jeg lidt, men der har jeg også sådan delt det sådan lidt op faktisk. Fordi det jeg er mest stolt over, det er landsholdet. Hmm. Men egentlig også at blive solgt til Spanien. Ja. Det var min drøm. Hmm. Der var nogle drømme som ung fodboldspiller. Den ene, det var Spanien, den anden, det var landsholdet. Ja, præcis. Der er nu af begge drømme, ikke? Ja. Så det var kæmpestort for mig, men den største oplevelse, det var at spille i Boston. Hmm. Var det det? Ja, det var det klart. Ja. Det var bare en kæmpe fest hver gang. Hmm. Det var en kæmpe fest hver gang. Der var store spillere, jamen der var som sagt, nu nævnte jeg lige Vidic. Hmm. Der var en træningskamp mod Manchester foran 65.000, ikke? På det tidspunkt, hvor alle de store spillere, ja, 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 Narnia, ja, Rooney, ja, ja, og Ferguson, du ved, ikke? Det var kæmpestort, ikke? Det var den største oplevelse, faktisk. Hmm. Så... Nå, jamen så bliver vi nødt til at få en par to. Det skal jeg høre om, det der. Du ringer bare. Ja. Det gør du. Fantastisk, Reiko. Tusind tak for jamen, din tid. Jamen, det var en fornøjelse. Det var super hyggeligt. Ja. Det var det. Hvad hedder det? Jeg er lidt skuffet for, at jeg har nogle kaffe til mig, ja, mand. Ja, ved du hvad? Okay. Det er ret pinligt, faktisk. Ja, det er fair nok, Jeg fik lidt lidt travlt til sidst. Der. Selvfølgelig. Men så bliver det dobbelt op næste gang. Ja, det gør det. Ikke? Well, det var super hyggeligt. Ja, god træning i dag, ikke også? Jo, tak. Tak for det. Vi snakkes. Det gør vi helt sikkert. Hej. Hej. Hej, kollegaer, mine damer og herrer. En fyr, som har prøvet rigtig, rigtig meget. Og er kommet rigtig langt på hans temperament og på hans selvtillid. Men som I også kan høre, så har det her temperament også bragt ham i nogle lidt træls situationer.
Men lurer mig, om der ikke kommer en par to, fordi at, jeg skal da høre nogle af alle de historier, han har over fra Boston. Så hold øje med kanalen, og så se, om der ikke på et tidspunkt kommer en anden del med Reiko. Endnu en gang, tak fordi I så med, og jeg håber, I har nydt det.